det andet afsnit af denne serie om danske kunstmalere vil jeg fokusere på den gruppe af kunstnere, som går under navnet Fynbomalerne. Det var en gruppe malere, der sidst i 1880'erne og frem til ca. 1920 var med til at give øen Fyn en fremtrædende plads i dansk malerkunst. Ligesom Skagensmalerne, som jeg fortalte om i det første afsnit af denne serie, var Fynbomalerne en koloni af kunstnere, der kendte hinanden og nød hinandens venskab. I nogle tilfælde var de også i familie eller gift med hinanden. Næsten alle Fynbomalerne var født på Fyn, hvor de også boede og arbejdede. På øen havde de især to mødesteder. Det første var i Faaborg, hvor fabrikant Mads Rasmussen finansierede Faaborg Museum og de fynske malere, hvis kunst kom til at hænge på væggene der. Det andet samlingspunkt var i Kerteminde, hvor flere fynbomalere slog sig ned med deres familier. Mange forskellige kunstnere var løbende tilknyttet kunstnerkolonien. Fælles for dem var, at de studerede naturen og friluftslivet. De arbejdede efter impressionismens grundidé om at fastholde det lige fremme naturindtryk med fokus på øjeblikkets lys, vejr og lufttoner. De hentede deres motiver i de nære omgivelser, hverdagslivet, familien i hjemmet, landboerne og selvfølgelig naturen. Størstedelen af Fynbomalerne var elever af Christian Zahrtmann på kunstnernes frie studieskoler i København. Det var her flere af dem mødtes for første gang og lagde fundamentet for det, der senere udviklede sig til livslange venskaber og en kunstnerkoloni på Fyn. Christian Zahrtmann levede fra 1843 til 1917, og han har en central plads i dansk kunsthistorie. Han var historiemaler, frontfigur for et nordisk kunstnerfællesskab i Italien og underviser på kunstnernes frie studieskoler i mere end to årtier. Mange af hans billeder blev af andre på hans tid set som eksempler på provokerende samtidskunst. Kunstnernes frie studieskoler opstod i 1882 som et alternativ til den klassiske kunstuddannelse på Kunstakademiet i København. 1870'erne var en tid, hvor der skete meget inden for kunstens verden i Europa. Impressionismen og naturalismen var netop brudt frem i Frankrig, og visionen om, at moderne kunstnere skulle repræsentere deres tid og eksperimentere med nye motiver og udtryksformer, var også nået til Danmark. Her fik de nye tanker opbakning hos den unge generation, men ikke hos professorerne på det traditionsrige kunstakademi. I protest mod den forældede kunstneruddannelse på akademiet grundlagde en række danske kunstnere derfor kunstnernes frie studieskoler i 1882. Laurits Tuxen blev skolernes første leder, Skagensmaleren P.S. Krøyer den første lærer, og tre år senere kom Zahrtmann med som underviser. Her blev han hurtigt så populær, at skolen i daglig tale blev kaldt for Zahrtmanns skole. På skolen lærte de unge malere at eksperimentere med stærke farver og skarpe farvesammenstød. Der blev også lagt stor vægt på, at de udviklede deres egen personlige malestil. I dag ses Zahrtmann især som den store fornyer af historiemaleriet. Med tiden blev farverne i hans malerier meget kraftfulde og eksperimenterende, og hans behandling af det historiske stof blev mere personlig.
Særligt Zahrtmanns malerier af kong Christian den 4.'s datter Leonora Christina, der sad 22 år som fange i Blåtårn, anklaget for landsforræderi, er meget kendte. I løbet af sit liv lavede Zahrtmann omkring 20 malerier af kongedatteren med udgangspunkt i hendes selvbiografi Jammers Minde. I sine historiemalerier malede Zahrtmann flere usædvanlige kvinder fra historien og litteraturen, som han mente var blevet uretfærdigt behandlet. Udover Leonora Christina malede han for eksempel flere billeder af dronning Caroline Mathilde og hendes kærlighedsaffære med J.F. Struensee. Det endte med Struensees henrettelse og dronningens landsforvisning. Den historie er skildret i filmen En kongelig affære, hvis I skulle have lyst til at se den. Selvom Zahrtmann malede mange historiske kvinder, brød han sig ikke om kvindelige kunstmalere. De var ikke velkomne i hans undervisningslokaler, så de generationer af danske og nordiske kunstnere, som blev undervist på Zahrtmanns skole, var alle mænd. Blandt Zahrtmanns første elever var fynbomalerne Johannes Larsen, Peter Hansen og Fritz Syberg. Disse tre malere vil jeg fortælle lidt om nu. Johannes Larsen blev født den 27. december 1867 i Kerteminde på Fyn og døde samme sted den 20. december 1961. Faren var købmand, og Johannes voksede op i et kunstinteresseret miljø på farens købmandsgård, hvor han havde tætte forbindelser til flere forskellige billedkunstnere. Den 4. juni 1898 blev han gift med maleren Alhed Maria Varberg, kendt som kunstner under navnet Alhed Larsen. I årene 1901-2 byggede kunstnerparet deres hjem på Møllebakken i Kerteminde. Udover at være en malerisk ramme om familiens liv, blev huset et kunstnerisk fristed for en lang række malere, forfattere og billedhuggere. Han var, som sagt, elev af Christian Zahrtmann, og ligesom de andre fynbomalere blev Johannes Larsen påvirket af Zahrtmanns idéer om farver og farvesammenstød og af impressionismens idéer om lys og motivvalg. Man kan også se inspiration fra både dansk guldalderkunst og symbolisme i Larsens billeder. Naturen var et af fynbomalernes hovedmotiver, som de malede både inden og udendørs. Johannes Larsen var meget optaget af fugle og anvendte dem ofte som motiv. Med tusch, vandfarve eller oliemaling skabte han klare og anatomisk korrekte studier af fuglelivet omkring Kerteminde. Som grafiker og illustrator har han også illustreret flere ornitologiske værker, og det er især disse fuglebilleder, som mange danskere husker ham for i dag. Johannes Larsen modtog Thorvaldsens medalje i 1941, og i 1947 blev han æresborger i fødebyen Kerteminde. I 1986 blev hans hus i Kerteminde omdannet til museum for ham og hustruen Alhed Larsen. Peter Marius Hansen blev født den 13. maj 1868 i Faaborg på Fyn og døde samme sted den 6. oktober 1928. Han var søn af malermesteren Peter Syrak Hansen og bror til kunstmaleren Anna Hansen, der sammen med sin mand Fritz Syberg også endte med at tilslutte sig gruppen af fynbomalere. Peter Hansen blev opdraget hos en slægtning i København. Her bestod han afgangsprøven til Kunstakademiet, men den mest afgørende uddannelse fik han på Zahrtmanns skole i 1890'erne.
Peter Hansen var især præget af Zahrtmanns frie syn på maleriet. Mennesker er en del af de fleste af hans landskabsbilleder, som ofte er naturrealistiske genrebilleder. Hans malestil er også præget af den franske impressionisme, som Hansen oplevede på udstillinger i København sidst i 1880'erne. Fra 1905 boede Hansen med sin familie om vinteren i København på Vesterbro, hvor han især malede kvarteret omkring Enghave Plads. Billederne herfra viser spacerende kvinder med barnevogne, legende børn, mænd med søndagsbajerne i hånden, men han skildrer også tidens tekniske fremskridt, som for eksempel de gule sporvogne. Ligesom Zahrtmann tilbragte Peter Hansen også en del tid i Italien, hvor han især koncentrerede sig om at indfange sydens særlige lys og farver i sine motiver. Christian Frederik Fritz Wilhelm Heinrich Syberg blev født den 28. juli 1862 i Faaborg på Fyn og døde den 20. december 1939 på Pilegården ved Kerteminde. Fritz var svoger til Peter Hansen. Han var søn af brænderibestyrer Franz Friedrich Anton Ernst Syberg og Johanne Maria Jacobsen, og hans barndom i Faaborg var fattig. I 1882 kom han i lære som håndværksmaler hos Peter Hansens far og fik teoretisk maleruddannelse både i Faaborg og København. Han gik en kort tid på Kunstakademiet i foråret 1884, men tilsluttede sig også Zahrtmanns malerskole i 1885. I sine tidligste malerier var Fritz Syberg stærkt påvirket af undervisningen hos Zahrtmann og hans idéer om farvevalg. Det kom blandt andet til udtryk i værket Dødsfald fra 1890'erne. Dette billede kan ses på Statens Museum for Kunst i København. Billedet er baseret på Sybergs egen erfaring om morens død på Faaborg Fattighus, da han var ung. I 1902 flyttede Syberg sammen med hustruen Anna Syberg og deres børneflok til Pilegården ved Kerteminde, tæt på Johannes Larsens hjem på Møllebakken. Sine landskabsmotiver fandt Syberg især i Bakkelandet og på Fyns Hoved. Efter flytningen til Kerteminde blev hans have og den voksende børneflok også hyppige motiver i hans værker. En tid malede Syberg også akvareller, mest af eksotiske fugle og dyr, og tegnede illustrationer til H.C. Andersens fortælling Historien om en mor. Disse tegninger var også inspireret af Sybergs ungdomsminder om morens død på fattighuset i Faaborg. Gennem Faaborg Museum fik fynbomalerne fra 1910 både bedre status, økonomi og vægplads. En stor del af Fritz Sybergs omfattende produktion af malerier, akvareller, tegninger og grafik er udstillet på Faaborg Museum, og ved sin død i 1939 var han en af Danmarks højst betalte malere. Han modtog Thorvaldsens medalje i 1927, og i 2006 blev der ved Sognekirken i Kerteminde opstillet en skulptur af byens to store kunstnere, Johannes Larsen og Fritz Syberg. Skulpturen er udført af den lokale billedhugger Bjørn Nordahl. Bondemalerstriden er navnet på det opgør mellem fynbomalerne og den traditionelle kunstverden i København, som fandt sted i 1907. Fynbomalernes stærke farvevalg, forenklede motiver og skitseagtige penselføring førte til megen kritik. De malede grisestier, hønsegårde og billeder fra menneskers privatliv,
som kunstprofessorer på Kunstakademiet syntes var ligegyldige. Af deres kritikere fik de navnet bondemalerne, og i 1907 startede en heftig debat i avisen Politikken. Den blev senere kaldt for bondemalerstriden. I debatten var fortaleren for den intellektuelle storbykunst, blandt andet den symbolistiske maler Gudmund Hentze, og fynbomalerne blev forsvaret af Peter Hansen. Bondemalerne endte med at vinde striden, som efterfølgende gav kunstnergruppen en stærk position på samtidens danske kunstscene. Hentze og de kunstnere, han talte for, fik en mere distanceret plads i det officielle kunstliv efter striden. Hvis du har fået lyst til at opleve fynbomalernes billeder, kan du besøge enten Faaborg Museum, Johannes Larsen Museet i Kerteminde, Den Hirschsprungske Samling i København eller Statens Museum for Kunst, også i København. Her finder du de største samlinger og bedste eksempler på fynbomalernes unikke stil. Jeg håber, du nød andet afsnit af denne serie om danske kunstmalere og vender tilbage igen snart. Hej hej! If you would like to support my work making these recordings, please consider becoming one of my patrons by clicking the link to my Patreon profile in the video description below. Also, remember to like this video and subscribe to my channel for more. Thank you!